Nu vil jeg forsøge at forklare, hvordan jeg har bevist kosinusrelationerne. Jeg har tegnet den her trekant, hvor vi har vinklerne A, B og C, og siderne A, B og C. Og højden her, som går vinkelret ned på linjen B. Det her linjestykke kender vi x, så det kalder vi for x, og det her linjestykke kalder vi for b minus x. For at finde kosinus til vinklen, som at A lige nu, den starter vi med, så dividerer vi hos med hyp. Men jeg har gjort hernede, hvor jeg har sagt x divideret med c. For at isolere x, så har jeg ganget med c på begge sider, så der står kosinus til a gange med c er lige med x. Det skal vi bruge senere. Derefter så har jeg brugt Pythagoras-sætningen a2 plus b2 er lige med c2. Og så den har jeg så brugt på de her to trekanter herover. Den orange, det er den her. Der har jeg skrevet h i anden plus x i anden er lige med c i anden, fordi det der a og b i anden, det er de to kateter, og c i anden, det er hypotenusen. Det samme har jeg gjort her med den her trekant, hvor jeg har sagt h i anden plus b minus x i anden er lige med a i anden. Det jeg bare har gjort hernede, det er at udregne det der herover. Så jeg har sagt b gange b er lige med b i anden, b gange minus x er lige med minus bx, minus x gange b er minus xb, og minus x gange minus x giver minus 2. De her to har jeg så skrevet giver minus 2bx, og så har jeg sat dem ind her. h i anden plus b i anden plus x i anden minus 2bx er lige med a i anden. Herefter så har jeg så trukket den her ligning fra den her, som vi kan se her. Ved at skrive den første op, minus den anden i parentes, er lige med de her to. Hernede der har jeg bare opløst parentesen og fundet ud af, hvad der går ud med hinanden. Det kan vi se, h i anden minus h i anden, de går ud med hinanden, og x i anden minus x i anden går ud med hinanden. Det vil sige, at vi står tilbage med b i anden minus 2bx er lige med a i anden minus c i anden. Hernede der har jeg, for at isolere a i anden, så har jeg sagt plus c i anden, så der står b i anden plus c i anden minus 2b gange kosinus til a gange c er lige med a i anden. Og det her, det kan godt have lidt forvirrende, men det er fordi jeg har sat, vi har vores x her, så har jeg sat det ind her, fordi vi fandt jo x herover lige før, kosinus til a gange med c. Det vil sige, at det kan jeg sætte ind her, så jeg får den her ligning. Nu kan jeg rykke lidt rundt på dem, og få den egentlige kosinusrelation, som hedder b i anden plus c i anden minus 2bc gange kosinus til a er lige med a i anden. Den her sætning har jeg så herover forsøgt, eller jeg har forsøgt at vise, hvordan man også kan udregne omskrive så man kan udregne vinklerne. I den her er det jo så kosinus til a. Så vi har kosinusrelationen a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2bc gange kosinus til a. Den har jeg, først så har jeg valgt at sige plus alt det her, så jeg siger a i anden plus 2bc gange kosinus til a er lige med b i anden plus c i anden. Bagefter så har jeg fjernet det her a i anden ved at sige minus a i anden på begge sider, så der står 2bc gange kosinus til a er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden. Og til sidst så dividerer vi, for at isolere kosinus til a, så dividerer vi med 2bc, så den sidste ligning kommer til at hedde, eller formen kommer til at hedde kosinus til a er lige med
bn plus cn minus an divideret med 2bc. Det samme har jeg gjort for at bevise de andre to kosinusrelationer herover. Det er præcis samme fremgangsmåde som før, hvor jeg har tegnet de to trekanter herover. Jeg har godt nok kaldt vinklerne og siderne noget lidt forskelligt for at gøre det lidt nemmere for mig selv. Og som I kan se hernede, så har jeg fundet x ved dem begge to ved hjælp af den her, som vi så herover, for at finde cosinus til en vinkel. Så siger vi hos divideret med hip. Derefter så bruger jeg Pythagoras-sætningen her i begge udregninger til som at stille op til den formel hernede, som jeg også har gjort begge gange for at finde de sidste to kosinusrelationer, som er den der og den her op. Og på den her side er det igen præcis samme fremgangsmåde som sidst, så jeg har ikke tænkt mig at forklare mega meget om den. Men I kan se, jeg har gjort det præcis samme faktisk, hvor jeg har plusset det her, og så egentlig bare, rykket rundt på dem. Minus med c her, divideret med 2ab, så jeg får det her resultat. Og det samme hernede. Men kan vi sige, de to andre kosinusrelationer hedder altså an plus bn minus 2ab gange cosinus c er lige med cn. Den sidste hedder cn plus an minus 2ac gange cos til b er lige med bn. Og så for at finde vinklerne, så hedder den cos til c er lige med an plus bn minus cn divideret med 2ab. Og den sidste hedder cosinus til b er lige med an plus cn minus bn divideret med 2ac. Det var sådan, jeg beviste kosinusrelationerne. Jeg håber, det var til at forstå.